Som maskinbygger har vi brug for at arbejde meget mere med digitalisering, vi har gjort traditionelt. Vi har egentlig ofte mest bare leveret en maskine, og så skal den virke. Men trenden i dag er, at vi har brug for at løbende vide mere om maskinerne, løbende forbedre dem, løbende hæve performance. AI-systemet betyder for vores kunder, at der er en meget, meget større sikkerhed for, hvad der sker på maskinen. Vi kom i gang med at bruge AI i forbindelse med Unwrapper-projektet, fordi vi stødte på en problemstilling, som vi ikke kunne løse på andre måder. Altså en maskine, der er beregnet til at tage folie af paller, det er en traditionel manuel proces, som vi som de første i verden har automatiseret. Årsagen til, at vi benytter deep learning-teknologien på Unwrapperen, er, at problemstillingen med at se, om der er folie eller ej på paller, er rigtig mangeartet. Pallerne kan indeholde pap, det kan indeholde plastkasser, det kan være flasker. De kan variere rigtig meget i farve. Og desuden så på fabrikken kan lysforholdene ændre sig rigtig meget. Og alle de her variationer er deep learning-teknologien rigtig velegnet til at inkorporere. Det har krævet af mig for at komme i gang med at udvikle modeller til den her problemstilling, har været, at der har været tilgængelige open source biblioteker, som vi har kunnet anvende. Det har også krævet, at vi har haft en samarbejdspartner, som har kunne støtte os undervejs, som Siemens har gjort. Altså samarbejdet med Siemens har faktisk gjort, at vi er kommet hurtigere ud over kanten med det her, end vi kunne have gjort selv. Altså digitalisering af kunstig intelligens er jo simpelthen en mulighed for os som maskinbygger at tilbyde vores kunder ekstra ting. Lidt ligesom man har opdateringer til telefon og elbiler osv., så har vi mulighed for også at tilbyde opdateringer til vores maskiner. Men vi har også mulighed for at tilbyde viden, dataopsamling, som kunderne kan bruge til at forbedre performance. Vi kan bruge til at vide noget om, hvordan skal vi bygge bedre maskiner. Altså mit råd til andre maskinbyggere, det er generelt at prøve det af, for at finde ud af, hvad det er for noget. Lynhurtigt finde ud af, at der er en masse opgaver, det kan løse. Det er ikke nogen nem vej, fordi det er stadigvæk, hvor man skal sådan hjemmebygge det ret meget selv. Men netop fordi vi har haft det her samarbejde med Siemens, så har vi ligesom ikke, vi har ikke kun været os selv. Det er gået meget stærkere, end vi selv kunne have gjort det.